Jeg kommer aldrig til at se på is på samme måde igen, efter jeg har lært om dette. Klar til at dykke ned i desserthimlen. Her kommer verdens dyreste dessert. Den overdådige, luksuriøse Golden Opulence Sundae. Vi taler ikke bare om en hvilken som helst isdessert her, venner. Vi taler om en isdrøm til $1.000. Så hvad gør den så speciel? Det hele starter med 3 kugler tahitisk vaniljeis, lavet med ægte vaniljestænger fra Madagaskar. Dernæst dryppes den med verdens sjældneste chokoladesirup, Amedee porcellaner, og stykker af Chuao-chokolade fra Venezuela. Men vent, der er mere. Dette mesterværk toppes med eksotiske kandiserede frugter, guldbelagte mandler og marcipan-kirsebær. Og nævnte jeg det spiselige guldblad. Jeps, 23 karat guldflager. Og prikken over i et,